Rigtig godt velkommen til. Premiere, kan I mærke det? Det er lidt spændende. Jamen, er det sådan en show? Hvad hedder du? Conny? Okay, så luder. Næste. Undskyld, jeg pegede direkte. Jeg ved ikke, hvorfor vi lige fik øjenkontakt der. Eller er det igen i morgen, hvor man får reddet sine drømme fra hinanden? Altså, ja, kan I mærke det? Det er en perfekt idé. Ingen opvarmer, tre bifald. Det er en genial idé, det der.